Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Tyren. Okay, har du holdt Eid i går? Ja. Ja, og lavet? Vi har været i fisketår, mens min morfar handlede, så har jeg været i biografen, og så har vi været i Fields, og så har vi været i Livan Kebab House, og McDonald's, og så har vi været i Parken, og så har vi været i... og så har vi været i Indre By, København. Og så har jeg spist is, og så har jeg været hvad, hvad siger man til Eid? Hvad siger man til hinanden? Siger man ikke andet end hilsen? Vi er albaner, så siger vi, så har jeg albaner. Okay, ja. Fedt. Sig lige hej. Hej.